Stowe, det er præcisionskogegrej, produceret af virksomheden Stowe. Og der er kæmpe forskel på gammeldags kogegrej og på Stowe. På det gammeldags kogegrej, der kan du styre, hvor meget ild du kommer på, eller strøm, som vi bruger i dag. På Stowe, der bliver temperaturen styret direkte og elektronisk digitalt af Stowe-systemet, så du behøver ikke gøre det selv. Og bare den ene ting, der gør simpelthen din madlavning meget bedre. Der er ikke noget, der koger over, der er ikke noget, der brænder på, der er ikke noget, der bliver overstegt. Hvis du bruger din pande på et normalt komfur, så bliver den varmere og varmere, og jo længere den har været tændt. Det er for eksempel derfor, når du laver pandekager, og så kommer du smørt på, og så brænder det på. Og det sker simpelthen ikke på Stowe. Når mad det steger for eksempel kød, så trænger der væske ud af det. Og det er den der syden, man kan høre på sin pande. Hvis der kommer en stegeskorp på, for eksempel der på din bøf, så bliver den jo tør der, hvor stegeskorpen er. Og så stopper vandet, og så ryger temperaturen bare deroppe af. Så brænder det lynhurtigt på, så snart at der er stegeskorp. Hvis du kender temperaturen, når du steger, så får du samme resultat hver gang. Og noget så simpelt som sådan noget smørstegt toastbrød, som vi jo alle sammen laver hele tiden, det er afhængigt af, om du steger med 165, 175 eller 185 grader. Der er stor forskel på, hvad resultatet det bliver. Hvis du laver tykflydende mad, så varmer Stowe kun op, mens du rører rundt. Så det er slut med at brænde risengrød på, eller at kagecremen den klumper. Det er meget mere kontrolleret, når temperaturen den er styret, og det giver meget mere ro i køkkenet til at lave flere ting ad gangen. Stowe laver et samarbejde imellem komfur, kogegrej og appen, der får det hele til at snakke sammen for at styre temperaturen. Kogegrej, det måler selv, hvor varmt det er. Der er simpelthen indbygget sådan et helt nøjagtigt stegetermometer i bunden af kogegrejet, og der sidder en lille computer i håndtaget. Kogegrejet, der fortæller Stowe-appen, hvor varmt det er. Appen kører både på iOS og Android, så du kan bruge din telefon eller en tablet til at styre Stowe med. Og appen den fortæller komfuret, hvor meget opvarmning der skal tilføres kogegrejet. Ligesom i kogegrejet, så sidder der en computer inde i komfuret, der taler med appen og kogegrejet. Belægningen i vores pander, de holder meget længere normalt. Faktisk har vi kun set, at den bliver ødelagt, hvis der bliver brugt metal og knive i den. Og bunden den buler heller ikke, fordi temperaturen den bliver styret, så den bliver ikke overopvarmet for meget. Og varmefordelingen den er noget af det bedste i verden på grund af det tykke aluminiumslag, der er bunden. Hakkebøffer bliver ikke lys på den ene side eller den ene halvdel af den for eksempel. Og der er rent faktisk mange gode grunde til, at vi har valgt at bruge en app til at styre det hele med. Bedre mad ved hjælp af præcision og overblik. Mobiler og tablets de har en god stor skærm, der giver et stort overblik, som hele tiden ved, hvad der sker med ens mad. Man kan se temperaturer, effekter, lang tid tingene har fået, og man kan få beskeder på, når det har fået nok, og hvad man skal vende tingene, hvis man vælger at bruge de funktioner. Prøv at forestille dig, hvor svært det vil være at bage og stege i en ovn, som du ikke ved, hvor varm er. Og det er helt modsat den oplevelse, jeg havde, da jeg begyndte at bruge Stowe. Præcision på temperaturen var som nat og dag i forhold til mit gamle komfur. Det blev simpelthen meget sjovere mad, fordi det var mig, der bestemte resultaterne. Ikke unøjagtigheden i mit kogegrej, som jeg ikke selv kan styre. Og hvis du for eksempel laver brune kartofler, og du finder ud af, at det virker godt at smelte sukker ved 210 grader, og det gør det, så kan du gemme den perfekte opskrift i appen. Og en anden fordel ved appen, det er, at man kan lave det, vi kalder programmer. Der kan du styre en bestemt rækkefølge af temperatur og tid. Og de programmer, de erstatter en hel masse af de der monotasker, man har i sit køkken. Det vil sige, de der køkkenmaskiner, man er til at stå og fylde i køkkenskabet, så kun bliver brugt til én ting hver. Det vil sige frityre, gryde, pandekage, stege, chokolade, smelter, sous vide grej, popcornmaskine, riskoger osv. osv. Udover at man ikke behøver de monotasker, så kan man lave sådan nogle virtuelle monotasker. En burgerbollerester, en bøfsteger, en spejlægspejler, en funkkoger, en kartoffelkoger. Og vi laver selvfølgelig også opskrifter hos os, som vi lægger ind i appen, så du kan samtidig bruge vores viden og resultater og opskrifter. Mulighederne, de er nærmest uendelige. Så det skal du prøve.